Havredal. Et uddannelsessted med fokus på personlig og faglig udvikling. Her kommer unge med særlige behov fra hele landet og uddanner sig til livet. Vi tilbyder en række praktiske linjer som landbrug, køkken og haveanlæg og arbejder tæt sammen med lokale virksomheder, så de unge får både faglige egenskaber og sociale kompetencer med sig. På Havredal mener vi, at fællesskabet og det sociale liv er afgørende for den enkeltes udvikling. Derfor er vi med til at sætte rammen for et meningsfuldt liv, fyldt med fællesskab, aktiviteter og gode stunder. Så der er plads til dig og din udvikling, både fagligt og socialt. Havredal. Din uddannelse til livet.